Hello everybody. Velkommen til Drengerøv. Jeg har sgu savnet jer. I dag skal vi faktisk snakke om sådan lidt interessant ting. I dag, folkens, skal vi blandt andet lave lækker mad. Hvorfor skal vi det? Jamen, HelloFresh, som mange af jer højst sandsynligt nok godt kender, de spurgte mig, Foodhands, kunne du tænke dig at teste vores koncept af? Så tænkte jeg, jo, det kunne jeg rigtig godt. Faktisk er det faktisk et koncept, jeg har prøvet før. Og til jer, der ikke kender det, jamen, så er det egentlig en service, kan man sige, hvor at man bestiller mad online, så får du leveret hele lortet til din adresse. Så kan du selv gå ind og vælge, hvad for noget mad. Skal det være lidt sådan en familieret? Skal det være noget fisk? Skal det være burger? Skal det være alt muligt lækkert? Så kan du simpelthen gå ind og vælge at designe selv. Så skal du ikke handle ind. Du skal ikke tænke på at skulle lave farlig fine opskrift. Alt sammen er simpelthen med i de her pakker her, og de er lavet med farvekoder og alt muligt smart. Det er faktisk et koncept, jeg har testet før, men da det var nærmest nyopstartet, der, da jeg prøvede det, så der var ikke så mange retter, som jeg synes var sådan super tiltalende i forhold til det, jeg godt kunne lide. Men det er der simpelthen kommet nu, i og med at det er blevet meget større firma, og det hele er blevet større og alt sådan noget der. Vi skal altså teste i dag. Det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Hvis I synes, det lyder mega interessant, jamen så har, jeg vil faktisk sige, HelloFresh har været legendarisk og givet jer en rabatkode, så vi kan spare en masse procenter med. I har faktisk mulighed for at spare helt op til 765 kroner. Og ved brug af koden FUTE765, jamen så vil I spare 30% på de første to måltidskasser og 10% på de sidste to. Så 765 kroner, det synes jeg er rigtig lækkert, men jeg synes, jeg vil vise jer konceptet her senere i videoen. Den største grund til, at jeg sagde ja til den her aftale og egentlig gerne vil teste, er simpelthen fordi, at jeg bruger alt for mange penge på mad. Det gør jeg virkelig. Altså, i og med, at vi bor i Københavns området, så er alle de der fastfoodsteder så tilgængelige og så nemt, så det er bare nemt bare at blive gå ind og bestille, og så bruger man hurtigt mange hundrede kroner på alt muligt lækker gourmet fastfood, alt muligt, og levering og alt sådan noget. Det er hamrende dyrt. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor mange penge jeg bruger om måneden på mad. Skriv en sådan kommentar, hvor mange penge I tror, jeg bruger om måneden på fastfood, så kommer jeg til at lave hjerte på den, der har rigtigt. Og vælge, hvad for noget mad jeg kunne lyst til den her uge. Og det fede er også, at det er sådan meget sådan, løst i det. Så hvis jeg finder noget en uge, jamen der er jeg væk, eller der kommer jeg ikke til at være hjemme, eller et eller andet, så kan man bare gå ind og sige, hey, den her uge er jeg ikke hjemme, eller den her uge skal jeg kun have til to dage, fordi jeg er ikke så meget hjemme. Og sådan. Jeg synes, det er fedt, det er så, altså, du kan nærmest afmelde det sådan her. Så det er mega, mega fedt og virkelig, virkelig spændende. Jeg skulle simpelthen købe en kaffemaskine, Foodhand, hvorfor helvede har du det? Du drikker sgu da ikke kaffe. Og en lille smule faktisk, jeg har faktisk begyndt at drikke det en lille smule, sådan meget sådan iskaffe og alt muligt lækkert, og kan godt drikke en latte og sådan noget der. Jeg har bare brug for noget alternativ til alle de monster, jeg drikker, fordi jeg vil blive lidt træt af det, og så synes jeg faktisk, det er meget lækkert med sådan en lille kop kaffe. Også fordi, at Ronnie, han har jo begyndt at være herinde og sidder nogle gange om ugen og sådan noget der, og han drikker meget kaffe, og så kunne jeg også godt tænke mig at tilbyde mine kunder det, så når en gang imellem har nogle bryllupsmøder eller et eller andet, jamen så lige at kunne tilbyde noget kaffe til sine kunder, det er også lækkert, i stedet for at det bare kun er vand og sodavand. Så købte jeg den her Nespresso Verduro Next. Oh shit. Det ser sgu da godt ud. Den ser sgu lækker ud. Virkelig sådan en god stilren, sådan en lækker finish og sådan noget. Det må jeg sgu sige, det må jeg nok sige. Så kan du købe mælkeskrum med alt muligt til. Nej. Alt muligt lækkert her. Det er da lige, vi skal få sat den til. Sådan skulle jeg sætte til, folkens. Sygt smart. Jeg ved godt, jeg skal have købt et ordentligt sådan kaffeglas lækkert, men det har vi sgu ikke lige nu. Så man åbner bare her. Hvad så, Kæks? Er du stolt nu, hva'? Din frækkert. Og så har jeg en kaffe caps her. Sætter ned der. Nej. Nej. Skide smart. Nå, skal vi prøve sådan en dobbelt espresso? Er krass. Er du sindssyg, mand? Jeg er ikke helt der endnu, der skal lige lidt mælk i og sådan noget der, tror jeg. Så vi skal købe noget, et eller andet form for mælk eller et eller andet, fordi den sparker altså godt til sådan en ikke-kaffedrikker som mig. Så, ja. Spændende!
Til dem, der undrer sig, hvordan det går med cykling, jamen det går sindssygt godt. Lige siden jeg lavede den video, hvor jeg sagde, at jeg gerne ville starte igen, der har jeg cyklet hver eneste uge. En gang, det er målet til at starte med, en gang om ugen. Start stille og roligt ud. Det er gået sindssygt godt at have cyklet, og det har været pissefedt, og det er faktisk gået rigtig godt og bedre end forventet. Og for hver gang jeg cykler, så kører jeg hurtigere. Så det er bare sindssygt lækkert. Så ja, vi cykler en små 25 i dag. Så det er mega fedt, mega lækkert. Det er bare dejligt at være ude igen. Og det er motion, det kan sgu noget for humør. Og det hele, det er bare, det er fucking nice. Så vi er godt i gang her. Det er, jeg tror, jeg kommer til at køre den bedste tid. Jeg kører det til videre på den her strækning, jeg kører. Så det bliver fucking nice. Tid til, vi skal lave mad, og hvad skal vi vælge her? Alt muligt spændende her. Jeg tror også, at vi skal have burger i aften, nu har vi været ude og motionere lidt, så tænker jeg, så kan vi lige lave sådan en lille burger her. Og det smarte vil have jo fresh her. I kan se, heroppe der er der et bogstav og en farve, og det passer sjovt nok til den her pose her. Så det er super, super nemt. Alle ingredienserne ligger herinde, alt det vi skal bruge, altså varet af, sådan, så der ikke er noget madspild eller noget som helst. Det er så smart. Så vi skal lave burgers. I kan se her, altså det er virkelig, virkelig nemt, og selv Foodhands kan finde ud af at lave maden, så nemt har de gjort det. Så det er sindssygt smart, der står også næringsindhold og alt det der, så man bare kan se det hele. Altså, smart er det. Lad os komme i gang med noget mad. Så har vi altså fået lavet nogle pomfritter, vi har fået karamelliseret lækkert nogle løg, og nu skal vi have lavet nogle bøffer med sådan noget, hvor vi har marineret det med noget panko halløjse. Jeg tror, det er sådan noget rasplignende noget. Så skal de bare have lidt på hver side, og så skal vi slutte af med lidt ost. Så er vores elbøffes færdig. Jeg putter en lille smule ost ovenpå, som også var med. Super lækkert. Så den tror jeg faktisk lige, vi putter herover. Og så lige til sidst, det har jeg set nogle kokke gøre. Jeg ved ikke, om det er lækkert, men jeg tror faktisk lige, vi gør sådan her. Så giver vi den lige sådan en lille længe. Så får den jo også noget af alt det smag af. Jeg ved ikke, om det er det, man gør. Hov, der var et lille stykke ævel. Så kan jeg lige hygge der og lige få lidt varme og sådan lidt lækkert. Så er det hele sgu klar. De blev en lille smule forbrændte, fordi jeg glemte dem simpelthen. Så tager vi vores bøf ovenpå her. Masser af mayo lækkert. Så tager vi en lille smule grønt lækkert. Det er sjældent, det sker, men i dagens anledning, så er det jo med. Og så tager vi vores karamelliseret løg. Det var lidt fynsk-jysk. Det er en lille smule forbrændte, men det sker jo. Det skal sgu ske. Ej, kæft, det er en gourmet-burger her. Og den vigtigste af dem alle, hotdog-ketchupen på her. Og aldrig nogensinde pres ned. Det skal man ikke. Sådan der. Okay. Velkommen til Foodhands køkken. Skal vi starte med sådan en pomfritis her? God smag. Perfekt saldo. Nu skal vi altså se sådan en handkat her. Ordentlig motherfucker. Det er fandme i orden. Det er faktisk bedre end forventet. Jeg tror, det er den bedste burger, jeg nogensinde har lavet faktisk. Også nogle gode råvarer og sådan noget der, som er blevet sammensat for mig, men det er lækkert også med den her lækre briochebolle. Nå folkens, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her video her. Og så ses vi egentlig bare til min næste. Husk at like og subscribe og alt det pjat.